Hej igen, min fine ude på YouTube. Vi er med sammen, når I får tid til det, så vil jeg blive meget glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid. Alle er så gode, jeg er okay. Det er godt hold her sammen. Vi kan ikke gøre noget dig. Åh, han er på. Man tager ned til mig, hvis Kelly. Okay, jeg er sur sådan. Det er Dr. Whitehood. Fred? Fred? Okay, vi ses nok snart igen. Dr. Whitehood? Kunne du give mig noget mere information om... Vil du gerne arbejde for os? Jeg ved det ikke. Ikke med videnskab, men noget af... Jeg er da sikker på, at der er noget, Sigurd, jeg kan tilbyde. Jeg nævner det for Alex. Tak. Kan vi tale sammen igen nu? Ja, jeg kan, hvis du kan. Det er min mening at skade dig. Hvis du ikke havde hørt, ville jeg stadig være... Jeg skylder dig. Så jeg tænker, den her historie er at bryde sine venner. Du får råd. Du løg bare for... forræderi. Bare gjorde. Sæt. For at manipulere mig. Snyde mig. Du var bange for, hvad jeg ville sige. Du kan altid stole på mig. Det ved du godt, ikke? Kom her. Endelig. Thank you.